spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Hej alle sammen. Mit navn er Andreas Weidinger. Jeg er 24 år gammel, og så er jeg landsformand for Konservativ Ungdom. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme ind i programmet i dag. Det virker som et rigtig spændende koncept, og jeg glæder mig meget til at høre jeres spørgsmål. Og vi har det første spørgsmål her fra Magnus, som lyder, hvorfor er det nødvendigt at gøre op med de universelle velfærdsydelser? Det er noget, som vi i konservative ungdom går rigtig meget op i, og som jeg personligt går rigtig meget op i, det her med de universelle velfærdsydelser. Det skyldes grundlæggende, og grunden til, at vi primært vil afskaffe dem, det er, at vi gerne vil give noget mere ansvar tilbage til borgerne. Vi mener mest af alt, at når folk selv får muligheden for at tage et ansvar, jamen så vil de også gøre det. Problemet ved de her universelle velfærdsydelser, det er, at de skaber en meget stor stat, de skaber en stat, hvor man betaler rigtig meget ind i skat, og så får alle så nogle velfærdsydelser i, øh, igen. Men jeg synes egentlig, at det ville være bedre, hvis folk beholdt nogle flere af deres egne penge, øh, og derimod øh, så mistede fx noget som børnepenge, øh, hvis man ikke havde brug for det, eller mistede folkepensionen, hvis man ikke havde brug for det. Fordi jeg kan ikke rigtig se, hvorfor at man skal have penge fra staten, øh, når, man, øh, når man godt kan klare sig selv. Og jeg kunne godt tænke mig, at flere klarer sig selv. Det skyldes jo grundlæggende nok, at jeg ser staten som sådan et middel til at gøre op med nogle af de sådan grundlæggende fælles udfordringer, vi har. Altså prøve at løse dem. Og det, at man deler velfærdsydelser ud, er altså ikke et grundlæggende problem. Vi skal hellere tage os af de svageste i samfundet. Og det er det, jeg mener, at vores skattekroner skal gå til. Det skal ikke gå til at give penge til, til os alle sammen. Det skal gå til at give penge til de allersvageste. Og øh så er vi klar til næste spørgsmål, som kommer fra Emma. Hvad er den største trussel imod den personlige frihed i dag? Det er et rigtig godt spørgsmål, og jeg vil egentlig svare på det ud fra to præmisser. På den ene side så er der denne her modstand og kamp mod de grundlæggende frihedsrettigheder, som vi har i vores samfund. Det kommer jo både for radikale islamister og for dem, der gerne vil vores frihed til livs. Men jeg vil også sige, at den kommer også inden for egne rækker i det politiske system. Det vil jeg lige komme ind på bagefter. Den anden er det, vi lidt kom ind på før, altså den her meget store velfærdsstat, som jeg synes umyndiggør borgerne. Det kan godt være, at man ikke sådan helt kan se, hvorfor det her med de høje skatter tager ansvar for folk, men. Det gør det jo, når man betaler rigtig meget ind, og ikke selv skal tage ansvar for de penge, man bruger. Fordi når man bare betaler ind til skat, så har man jo heller ikke noget ansvar for, hvordan man bruger de penge. Jeg kunne hellere tænke mig, at folk havde flere penge til sig selv, de kunne bruge det på deres familie, de kunne bruge det på velgørenhed eller andet. Det ville skabe mere ansvarsfulde borgere. Og det er også den store indgriben i ens eget budget og økonomi, som udgør en stor trussel. Men den anden trussel, det her jeg nævnte før med, med vores frihedsrettigheder, der er det jo øh, klart, at vi har set i de seneste år med de stigende øh, terrorangreb, med øh, de store flygtningestrømme ind i Europa, at øh, vi har set et pres på de fredsrettigheder, som, øh, som, som vi har. Men det er altså også sket i de egne i vores egne politiske rækker i de danske partier. Her på det konservative Folkepartis landsråd, øh, der øh, møder KU jo op og stiller nogle forslag. Der øh, har konservative Venstre, Dansk Folkeparti og Socialdemokraterne for eksempel lavede den her hadprædikant aftale som indskrænker ytringsfriheden for ikke bare sådan et par muslimske hadprædikanter, men rigtig mange religiøse forkyndere, både kristne, øh, jødiske, øh, muslimske og andre. Og der gik vi altså ind og sagde, og fik det også igennem på landsrådet, at man må altså ikke gå ind og røre ved de grundlæggende frihedsrettigheder, vi har i samfundet, fordi rører man ved dem, så går der altså ikke lang tid før det også rører ved, ved nogle af os almindelige menneskers øh, frihedsrettigheder. Og jeg synes det er et problem, hvis man går ud på den glidebane, og det vil jeg faktisk sige øh, kampen øh, både imod øh, de her øh, fundamenta fundamentalister, øh, men selvfølgelig også fundamentalisterne selv øh, nok mest af alt. Det er den største trussel mod vores personlige frihed. Så har vi fra Maria har du selv modtaget SU, nu du mener, det er et udtryk for kræver Og der er en, der har fulgt med på på min Facebook-profil, det, det er jeg glad for. Øhm, jeg har selv modtaget SU, og jeg vil også sige det sådan, at jeg får, jeg får tit skudt den her i skolen, når jeg mener, at vi skal lægge SU'en om til et lånebaseret system. Så får jeg tidskudt den Har du ikke selv modtaget masser af SU? Og, og jo, det har jeg. Og jeg vil ikke gøre mig bedre end alle mulige andre øh, unge øh, i dag, øhm, når der er penge, i, i for, som staten giver, som du, skal, som du, kan få, men så tror jeg ikke, man skal bilde sig selv ind, at der er særlig mange, der fravælger dem. Øhm, for mig så handler det ikke så meget om at sige til folk, at du kan jo bare fravælge det, hvis du ikke har brug for det, fordi de selv samme folk bliver tvunget til at betale skat ind til det her SU-system, og på den måde, hvis de ikke tager imod det, vil det jo faktisk bare blive en skattestigning for dem. Det er derfor, vi bliver nødt til at gå ind og ændre systemet. Jeg kan godt forstå, hvis man gerne vil have øh, politikere, der bare siger, at så fra jeg mig min SU, og så kæmper jeg imod det. Men jeg synes, når, når systemet er, som det er, så må man kæmpe for at ændre systemet, og så øh, må man, øh, må man øh, ja, kæmpe for det. Og indtil det er ændret, så synes jeg, man skal spille efter de præmisser, der er øh, sat op, øh, så længe det sådan er nogenlunde inden for den politiske ramme, de præmisser ligger. Øh, og det synes jeg, det gør øh, i denne her sammenhæng. Men øh, godt spørgsmål i øvrigt, Maria. Oliver spørger så, hvad er det største problem, hvis Trump bliver præsident? Ja, Oliver, det er et godt spørgsmål. Jeg er glad for, at du ikke spurgte, hvilke problemer er der, for så skulle jeg godt nok nævne en lang række. For mig at se, så hænger det her faktisk meget godt i tråd med det, vi talte om tidligere. Altså de her grundlæggende, de her grundlæggende rettigheder og den grundlæggende sådan vestlige tanke om, hvilken verden det er, vi skal, vi skal have. Jeg mener at grundlæggende, Trump gør op med den. Trump, han taler øh, meget om, at øh, han er meget aktiv på frihandelsdagsordenen, og der virker det meget som om, Trump er meget ultimativ. Altså hvis Trump ikke kan få det præcis, som han vil have det, jamen så vil han lukke øh, frihandelsaftaler. Hvis Trump ikke kan få det præcis, som han vil have det, så får vi mere øh, mindre frihandel i verden. Og jeg synes jo, vi skal gå imod en verden med mere frihandel. Jeg synes, EU skal tage sig sammen og åbne op for, for frihandel med resten af verden. Men jeg synes også, at noget af det, der har været så Stærk ved USA, noget som tidligere præsidenter som Ronald Reagan og andre har, har gjort så meget for det var, at de fik den her småborgerlige, sådan tilgang, hvor de sagde, at Nå, hvis det ikke lige præcis går op af en fordel for USA, det her altså en, en relativ fordel i forhold til de andre lande, jamen, så vil vi ikke være med. Der var de jo netop inde og sige, prøv at høre, det her, det er en langsigtet strategi for at føre de vestlige værdier øh, igennem, og for at skabe et samfund præget af, af et verdenssamfund præget af frihed og øh, frihandel. Og det, synes jeg, Trump, er, det tror jeg nok er den største trussel, jeg mener, der er, ved Trump. Så spørger Ole, har du andre interesser ud over politik? Jeg vil sige, lige her siden marts, hvor jeg blev valgt som KU-formand, så har jeg ikke rigtig haft tid til at have mange andre interesser. Men, men jo, det har jeg øh, selvfølgelig øh, normalt. Øh, jeg vil sige, at jeg har dyrket rigtig meget sport øh, gennem mit liv. Øh, det er der desværre ikke så meget tid til mere, men jeg har både spillet fodbold, øh, svømmet, øh, spillet golf og alle mulige andre forskellige ting. Jeg vil sige, øh, det at dyrke sport, synes jeg er rigtig fedt at tage ud og spille, øh, spille en øh, badmintonkamp med, med nogle af mine venner. Eller også vil jeg egentlig sige meget det der med interesser. Det kommer egentlig meget an på, hvilke venner man er sammen med. Det kan jo både være, sådan, når jeg er sammen med mine statskundskabsvenner, øh, som jeg selv har studeret, hvor vi har en jargon og en ting, vi taler om. Jeg vil egentlig sige, at mange af mine fritidsinteresser, fritidsinteresser øh, ligger egentlig i samværet med andre mennesker. Øh, og der er det meget forskelligt. Nogen øh, dyrker jeg sport med, nogen øh, diskuterer politik med, øh, nogen øh, taler jeg om, øh, om alt muligt andet med. Jeg vil egentlig sige, at det er meget sådan knyttet op til, hvilke mennesker, er samlet. Så spørger Max, er det de rigtige 179 mennesker, der sidder i Folketinget? Og øh det vil jeg svare på på to måder. Altså, det er jo det rigtige, øh, ifølge processen, eller hvad man siger. Øh, det er jo dem, som folk har stemt på. Men øh, jeg synes bestemt øh, ikke, det er de rigtige, der sidder i Folketinget. Altså, jeg må indrømme, at jeg synes, vi ser et alt for ungt Folketing. Jeg har ikke noget problem med, at folk er unge øh, derinde, og de har jo ret til at stille op og alt det her. Men jeg vil da ønske, at vælgerne tog sig sammen og, øh, og valgte nogen med noget mere erfaring, øh, valgte nogen med noget mere livskraft. Altså, nu er jeg jo selv i ungdomspolitik, og ved, hvor meget det betyder, når man som ung og mere, mere sådan idealist eller principfast går ind i politik, det kan faktisk give nogle rigtig gode ting. Og jeg synes også, det er rigtig godt, at der er masser af unge, der stiller op øh, landet over. Man vil også sige, at øh, jeg synes, at vælgerne skulle vælge nogle lidt ældre politikere, der har noget mere øh, erfaring. Eh, og så synes jeg bare, at der, der er også for mange i Folketinget, som bare kommer ind på sådan et øh, 5. 6. mandat for et af de store partier. Altså, der er altså mange, øh, mange DF'er eller eller venstrefolk, hvor man må sige, at de kommer ind, fordi de er, fordi partiet er stort, ikke så meget, fordi de sådan selv er kvalificeret. Øh, og Jeg ved ikke lige, hvordan, løse, hvordan man skulle finde en løsning på at få de mest kvalificerede ind. Øh, jeg tror egentlig, vi har et meget godt sådan, valgsystem i Danmark, men det er i hvert fald nogle af de problemer, der er ved det valgsystem, vi har i dag. Så spørger Johan, øh, hvordan kan folkeskolen forbedres? Og øh, folkeskolen er noget, jeg har brugt øh, rigtig meget tid på øh, gennem mit, øh, gennem mit ja, jo ja, stadig kort liv, men alligevel har jeg brugt rigtig mange år på det, de sidste øh, seks år øh, primært for, øh, for fire år siden, øh, lad mig starte der, der startede virksomheden, der hed Lektiekonsulenterne. Det var sådan egentlig det første sådan, organiserede i Danmark. Og, øh, og, gennem det ansatte jeg de dygtigste universitetsstuderende til at hjælpe både folkeskole og gymnasieelever. Og vi har ligesom haft tusind øh, elever igennem virksomheden over de seneste år. Og man siger, der har jeg virkelig set, hvad det er, der er hovedfordringen i folkeskolen. Og det er altså, at der ikke bliver set nok på den enkelte elevs forudsætninger. Det, som både børn og forældre kommer til mig, det er det der med, at de ikke bliver forstået af læreren, at der ikke er nok fokus på den enkelte elev. Det er ikke altid, fordi der ikke er tid nok i undervisningen, men det er det der fokus, der fuldstændig mangler på, hvad den enkelte elev har af forudsætninger. Det er den der frygt for, at man skal for eksempel teste elever i forskellige fag, ikke test med en på sådan en negativ måde, men mere bare finde ud af, hvor er øh, elever i, øh, i de enkelte fag. Og der vil jeg sige, der har vi brug for noget mere niveaudeling i folkeskolen. Vi skal ikke tilbage til sådan et gammelt A- og B-holdsmentalitet, øh, hvor lægen søn kom på A-holdet, og smedens søn kom på B-holdet, øh, så var jeg jo til øh, end på B-holdet, så det kan, vi jo ikke, øh, det kan vi jo ikke have. Men jeg vil sige, det kommer an på, hvilket fag det er, fordi vi ved det jo alle sammen selv, vi er jo rigtig gode til forskellige ting, og det kan være, at en er rigtig god til dansk, men har det rigtig svært med matematik. Der synes jeg, at vi på tværs af en overgang burde se, at hvis du er rigtig dygtig til dansk, øh, jamen så skal du have noget mere udfordring i det, øh, og, og komme i en klasse, hvor du møder nogen, der virkelig kan udfordre dig og, og udvide din horisont i det fag. Mens at hvis du har det svære matematik, jamen øh, så kan du komme hen og få noget hjælp på det niveau, du er. Fordi der er nogen, der siger, at så vil vi få sådan en opdelt øh, skole, hvor folk vil, vil føle, at de bliver set ned på andre. Men jeg vil sige, at det der med at blive set ned på, altså, det ser man jo allerede i klasserne i dag. Man ved jo godt, hvem der er dygtig til dansk, og hvem der er dårlig til matematik. Det, det ved man jo, og det bliver altså også sagt i klasserne. Jeg ved, at der er rigtig mange af de elever, vi har haft, som fx er blevet grinet af, når de har stillet dumme spørgsmål, altså dumme i, i gåsøjne spørgsmål, som de andre elever i hvert fald synes var dumme. Det er bare et bevis på mig, for mig, at der er allerede denne opdeling, og jeg vil egentlig hellere have, at man følte, man var i en klasse, hvor man blev udfordret på det niveau, man var. Så derfor tror jeg, at vi skal have mere niveaudeling i folkeskolen. Det vil klart ud fra min vurdering være det bedste. Så har vi Katka, som spørger, hvilke krav er der for at blive en god politiker? Jeg vil sige, der er jo ikke rigtig nogen sådan formelle krav til det, men der er jo selvfølgelig nogle uformelle. Og jeg tror også, det kommer meget an på, hvilket parti man stiller op for. Øh, som sådan konservativ, og hvis jeg skulle være politiker for konservativ, og nu er det selvfølgelig for konservativ ungdom, jamen der tror jeg, at erhvervserfaring betyder rigtig meget, øh, fordi både øh, i, i ungdomspolitik, som jeg er i, jamen øh, der har jeg jo været iværksætter i de seneste år, og det tror jeg, at det egentlig mange øh, godt kan se, har en stor værdi, at man har prøvet at og lede øh, en række ansatte før man har bygget noget op øh, til at blive stort og det viser der noget om hvilke egenskaber man har som, øh, som menneske øh, når man kommer op i i voksenpolitik så at sige jamen, så betyder det jo også meget hvilke erfaringer man har udefra øh, og i, i konservativ kreds er det meget erhvervserfaringer altså du har arbejdet for eksempel for en virksomhed øh, der viser noget om, at du også har respekt for princippet om, at man skal tjene sin egen penge, og øh, selv gøre sig fortjent til den løn, øh, og tjene den ind, som man, øh, som man nu øh, arbejder sig til. Øh, I andre partier, jamen, der er det jo fx sådan noget, som har været aktiv i fagbevægelsen, og været ansat i fagbevægelsen, som betyder rigtig meget. Øh, og det vil jeg egentlig ikke gøre mig til sådan en dommer over, hvad jeg synes er, er bedste af de to ting. Det er jo i hvert fald to forskellige poler, øh, men jeg vil sige, Kravet er i hvert fald, at du skal kunne selvfølgelig tale din egen sag og tale for dig selv. Du skal have nogle klare, markante holdninger. Det er noget, som jeg kan mærke, at vælgerne går rigtig meget op i. Og så skal du simpelthen også have noget erfaring og noget viden om både dig selv og om det liv, som du nu gerne vil gå ind og påvirke for alle mulige andre. Magnus spørger, hvad er Danmarks største problem på længere sigt? Og øh, det øh, er der lidt to svar til. Altså, jeg vil sige, øh, på den ene side har vi et virkelig stort vækstproblem. Altså, vi har bare en rigtig øh, lav vækst i Danmark. Og det virker rigtig som om, det er gået op for danskerne, at vi kan ikke fortsætte med at arbejde så lidt som vi gør. Jeg tror sidst, man rigtig talte op, arbejder danskerne i sådan 32 timer om ugen. Vi kan altså ikke være så slappe, som vi er lige nu, hvis vi vil klare os i fremtiden. Jeg synes, at det er et rigtig stort problem, at vi bare ikke ser, at at der er nogen økonomisk vækst, eller at det kommer fremover. Der bliver vi alle sammen nødt til at tage større ansvar og arbejde hårdere, og der tror jeg altså, at

for det øh, arbejde. Øh, men der er altså også et stort problem, og det er på, øh, på det, vi ser lige nu omkring indvandringssiden. Altså der må man bare sige, at hvis vi fortsætter med at tage så mange øh, flygtninge, der måske fortsætter med at blive i Danmark, eller udlændinge ind i, i landet, som vi, som vi har gjort over de seneste år, så kan det altså blive et problem for det øh, samfund, vi er en del af. Øh, jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi har nogle fælles værdier øh, og nogle fælles normer, som øh, som ligesom udgør, udgør kernekulturen i Danmark. Danmark. Og hvis man får mange ind udefra, jamen, så vil det øh, stille øh, og roligt øh, forsvinde, det her fælles fundament. Det vil i hvert fald blive mindre, og det synes jeg vil være et problem. Øh, jeg vil gerne have en multikulturel verden. Jeg vil gerne have, at der er forskellige kulturer rundt omkring i verden, og det synes jeg er rigtig positivt. Men Danmark vil altså gerne have fortsat skal være et monokulturelt land, altså en, en fælles kultur, hvor man har et øh, fælles kulturelt øh, fundament. Og det udgør indvandring et problem for. Jeg synes hellere, at man burde gøre det, som jeg mener er humant, at hjælpe meget mere i nærområderne og sende pengene derned i stedet for. Så sikrer man, at der ikke er lige så mange kulturelle problemer ved at tage rigtig mange flygtninge ind. Men man hjælper faktisk også flere mennesker. Jeg, for ikke, jeg forstår faktisk ikke, hvorfor det er en god politik at hjælpe 10 mennesker i Danmark, når man kunne hjælpe 80-100 mennesker i nærområdet. Og så spørger Nikolaj, er 17.000 i kontanthjælp til en kvinde med to børn for meget? Øhm, altså, det, det er det bestemt. Jeg tror, at der ud over de 17.000, så kommer der vist også lidt tillæg ovenpå af børnepenge øhm, og forskellige andre tilskud. Ja, og det må jeg sige, det er det. Øhm, det er det af to grunde. Et, så kan man sige, at beløbet i sig selv er for højt. Altså, det, det virker som at... Det virker som et meget højt rådighedsbeløb, nogle af de her kontanthjælpsmodtagere har, Sådan bare også i sig selv, i forhold til, hvad der er rimeligt, at de får af tilskud for andre mennesker. Når man er på kontanthjælp, så skal man kunne leve og opretholde sit liv for sig selv og for sine børn. Men det kan man altså også med de rådighedsbeløb. Det er altså rimelig høje rådighedsbeløb. Jeg vil også sige, at man kan jo godt overveje når man er på kontanthjælp at flytte et sted hen hvor huslejen for eksempel ikke er så høj. Det kan man altså stadig gøre inden for øh, for IC linjen øh, rigtig mange steder. Så er det lidt længere ind til jobsamtalen, men på den anden side så, øh, så har man altså også noget mere øh, noget med mere tid at gøre godt med. Den anden ting, det er jo det her med hvor meget øh, de her beløb kontanthjælpsmodtagerne får er i forhold til dem der er i arbejde. Jeg synes, det er jo helt vildt, at en kontanthjælpsmodtager modtager mere end eksempel en rengøringsmedhjælper gør, der arbejder 30 timer om ugen. Jeg ved selvfølgelig godt, at 30 timer ikke er fuld tid, men det er dog paradoxalt, at hvis man arbejder fire dage om ugen fuld tid med rengøring, jamen så får man mindre udbetalt, end en kontanthjælpsmodtager gør. Det synes jeg ikke kan være rigtigt. Man kan så diskutere, skal man sætte taksterne for arbejde op, eller skal man sætte kontanthjælpen ned? Og bare at sige, sætter man lønnen op for de lavt lønnet, så er der endnu flere, der bliver presset ud af arbejdsmarkedet, fordi det ikke kan betale sig at ansætte dem. Øhm, og der synes jeg altså, at den rigtige vej må være at sige, når beløbet er så højt, som det er i dag, så kan man altså godt lægge et kontanthjælpsloft op, der siger, her til ikke længere, der er grænser for, hvor meget det arbejdende folk skal betale for dem, der ikke er i arbejde. Så øh, spørger Mark, hvilken forskel håber du at gøre, hvis du en dag ender i Folketinget? Jamen jeg håber meget at gøre en forskel for hele øh, samfundet øh, som helhed. For mig som konservativ, jamen, der er jeg jo ikke formet af en, en eller anden form for sådan klasseinddeling, at jeg skal kæmpe for nogen bestemt. En gang, da partiet hed Højre, så var det jo meget for sådan godsejerne og godstanden, men da man ligesom formede, øh, da for, man formede det konservative Folkeparti, som KU var en del af, KU er faktisk ældre end det konservative folkeparti. Men da man formede det, og frontfigurerne i KU var med til det, så lavede man det til et folkeparti, et parti, der kæmpede for hele Danmark, uh, uafhængigt af klasser. Jeg må sige, at jeg føler det ikke særlig tiltrækkende at skulle kæmpe for landmændene ligegyldigt, hvad de uh, siger, som, som man ofte synes, synes jeg at venstre uh, gør. Uh, jeg synes heller ikke, det er noget mål i sig selv at kæmpe for arbejderne, skal have bedre vilkår. Altså det er det da, øh, hvis det gavner Danmark som helhed, men det er da ikke et mål i sig selv, øh, hvis det ikke skaber et øh, bedre øh, samfund. Så jeg håber, at jeg kan skabe et mere øh, helt øh, samfund, og det er netop derfor, at jeg er konservativ og ikke melder mig ind i sådan et øh, stort øh, omfavnende parti som Venstre og Socialdemokraterne. Men jeg håber at kunne gøre noget særligt på uddannelsespolitik. Det er jo der, øh, mit hjertebarn øh, særligt øh, ligger. Men så håber jeg også, at jeg kan gøre op netop med denne her universelle velfærdsstat, hvor man giver penge til folk, der ikke har behov for dem. Det synes jeg virkelig, vi kan gøre bedre i Danmark. Så spørger Magnus, bruger vi for mange af vores skattepenge på at administrere os selv? og øh, det må man jo sige er er sådan et øh, lige til højre benet øh, spørgsmål. Altså det synes jeg øh, bestemt øh, vi gør. Jeg synes der er alt for mange øh, joffer i den offentlige sektor. Man må sige der er alt for mange stillinger som øh, er rent øh, papirnuseri, som man sagtens kunne øh, skære væk. Øh, når man kigger på statens IT-systemer, så har man jo styrelser, hvor der sidder flere tusind mennesker, øh, og, og man må bare at sige, det ser man altså ikke øh, overhovedet i samme omfang i private øh, virksomheder, hvor de gør øh, præcis øh, det samme. Og man sige, at, øh, at jeg synes, vi bruger alt for mange, mange penge på at administrere, og nu er jeg jo selv statskundskaber, så jeg har jo ligesom været inde i, øh, inde i, øh, inde i maven på ondskaben på øh, selv. Og man sige, den hele den der tankegang, der ligger i, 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 øh, i tankegang, det er jo den her styringstankegang. Altså man lærer, hvordan man styrer projekter, hvordan man organiserer projekter, og det bliver altså meget med fokus på dokumentation, i stedet for at tillid til de ansatte, der er i den offentlige sektor. Og jeg vil også gerne sige, at jeg vil hellere have lidt flere fejl, men at der så er mere ansvar op til de enkelte, i stedet for at vi bruger så meget tid på at papirnuse, for man må også bare sige, at alt det her det kan godt være, der vil ske lidt flere fejl, hvis vi fjerner det, men der vil godt nok også komme mere fokus på de patienter, de elever eller de mennesker, der er i det offentlige system. Så har Bella et spørgsmål. Hvordan foretrækker du at bruge din søndag? Jamen, øh der vil jeg egentlig tage det sådan lidt øh, som et eksempel, øh, som jeg har brugt det i dag. Altså, jeg synes altid, det er sjovt at blive inviteret i øh, DK4 eller TV2 News eller DR, og det er der heldigvis fin mulighed for øh, ofte. Jeg synes, det er rigtig godt lige at have en, øh, en tid inde på et medie, hvor man lige kan sørge for at komme op i gear og, og få sagt sin holdning. Det synes jeg er sådan dejligt at komme, komme ud med, øh, i hvert fald en, øh, en gang om dagen. Men, men for at komme tilbage til spørgsmålet, hvad der lige er særligt for en, for en søndag, så så er det jo nok øh, samværet med min familie. Altså i dag har jeg været sammen med min øh, bror og søster og min kæreste, og vi har spillet et, øh, et øh, spil øh, her til eftermiddag, inden jeg skulle ind, Æ, og vi var også ude og gå en tur øh, tidligere, og, og det synes jeg er rigtig rart lige at få koblet af, øh, når jeg får mulighed for det. Men de fleste søndage, må nok indrømme, går med at uh, tage rundt til forskellige uh, dele af landet i, i KU eller sidde og arbejde med, uh, med politik. Det er det, jeg bruger rigtig meget tid på, men jeg, jeg prøver at holde så mange søndage fri som muligt til, uh, til det. Rasmus spørger, hvilken lov har skuret dig mest i ørerne? Det var et øvrigt, uh, flot, uh, sprogligt uh, stillet spørgsmål. Uh, jeg vil sige... Jeg synes at den der mørklægningslov som partierne vedtog for nogle år siden, det synes jeg ligesom var var prikken over i, hvordan man kunne i tale ting. Altså der var jo også betalingsringen som var rigtig som var rigtig, øh, som var rigtig øh, godt formuleret. Den kom heldigvis ikke øh, igennem. Jeg vil sige at den der mørklægningslov, offentlighedsloven, tror jeg de kaldte den. Øh, men, men jeg vil sige at den blev meget hurtigt omdøbt til mørklægningsloven og med god grund. Der skal simpelthen være mulighed for at kigge magthaverne i sømne i et demokrati og øh, det tror jeg var den, jeg sådan synes var mest øh, i øre faldene. Så spørger Stine, hvad er jeres opgave i forhold til jeres moderparti? Og øh, Stine, først vil jeg sige, at jeg betragter ikke rigtigt det konservative folkeparti som øh, konservativ ungdoms moderparti. Vi er jo faktisk ældre end det konservative folkeparti. Vi blev stiftet i december 1904, hvor det konservative folkeparti først blev stiftet i øh, i 1915. Øh, det var i hvert fald der, de, de begyndte at fungere. Og øh, der vil jeg sige, derfor så betragter vi egentlig dem som lillebror, og øh, vi betragter os som dem, der skal holde dem i ørene. Men, øh, men netop det der med at holde i ørene, om man nu kalder det en, en lillebror eller et moderparti, så vil jeg sige, det er vores primære rolle. Altså, vi skal simpelthen ind, når de for eksempel finder på at stemme for en aftale som hadprædikant, øh, aftalen, der indskrænker ytringsfriheden, så er det vigtigt, at vi går ind og forsvarer de øh, principper, der ligger fast. Det er også vigtigt, at vi kommer med en mere, sådan, hvad skal man sige, en mere principfast ideologisk tilgang til tingene, end de gør. Man bliver altså sludet ind i sådan en -logik nogle gange, når man, når man sidder derinde, og det er vi heldigvis ikke rigtig en del af. Og vi er fuldstændig uafhængige af partiet, både formelt og økonomisk, så vi kan sige, hvad der passer os, og det kan jeg love dig for, det, det gør vi også, når vi får mulighed for det. Trine spørger, hvad kan man gøre for iværksætterne i Danmark? Øh, og øh, man kan gøre rigtig mange ting. Jeg vil sige, øh, det som der mest af alt er vigtigt at sætte fokus på, tror jeg, det er i uddannelsessystemet. Fordi iværksætteri er sådan fremover i uddannelsessystemet. Altså uddannelsessystemet, det er jo der, hvor børnene får først, hvad skal man sige, indgang til, hvad kan de bruge resten af deres øh, tilværelse på. De hører, at hvis du er god til dansk, så kan du enten, så kan du læse inde på de humanistiske fag videre på universitetet, eller du kan blive lærer eller andet. Men der er aldrig rigtig nogen, der siger, hvad man skal kunne for at kunne iværksætteri. Og der kunne jeg da godt tænke mig, at eleverne fik mere fokus og fik slået øjnene op for. Hvad vil det egentlig sige at være iværksætter? Hvad vil det sige at tænke selvstændigt ud af boksen og skabe noget. Vi har jo et karaktersystem i dag, hvor man, hvad skal man sige, starter på 12, og så bliver man banket øh, i hovedet for hver gang man laver en fejl ned til man, øh, ned til man så ender på øh, på hvad man nu ender på øh, 10, 7, 4, 0, 0 eller minus 3. Øhm, hvorfor er der ikke øh, noget fokus på at bygge op i stedet for at sige, at du skal faktisk skabe noget helt særligt, øh, hvis du skal have øh, rigtig gode karakterer? Det var det, man havde lidt med 13-tallet i sin tid. Øh, det afskaffer man så, øh, hvilket der helt sikkert var gode grunde til. Men jeg savner noget mere fokus i uddannelsessystemet på, hvordan kan du bruge den viden, du tilegner dig nu til at tænke nogle nye og kreative tanker øh, på, hvordan vi kan indrette vores samfund. Fordi det er jo egentlig det iværksætteri er. Iværksætteri er jo egentlig at tænke vores samfund og de løsninger, der er i det, på en ny måde, og så gøre det til en, øh, en forretning. Og for mig jeg ser at det at gøre ting til en forretning er egentlig et positivt ting, det at gøre ting til en forretning betyder, at man har kunnet lave en løsning eller et produkt, som folk faktisk har brugt deres egne øh, hårdt tjente penge på at betale for, og på den måde øh, at det er det jo et, et succeskriterie at se for mig, at man kan skabe en forretning, der, øh, der kan der kan løbe rundt. Så jeg vil sige, at jeg synes faktisk helt alvorligt, at det er uddannelsesystemet, der ligger. For at nævne nogle andre ting, kunne man sætte mere fokus på IT-infrastrukturen, så der i hele landet er for bedre internetforbindelse. Og så kunne man selvfølgelig også gøre noget ved skattetrykket, ved aktionærernes mulighed for at investere i virksomheder og rigtig mange andre ting. Men jeg tror meget af det har noget med mentalitet at gøre. Martin spørger, hvis der var én ting, du måtte ændre, hvad ville du så vælge? Øh, det, synes jeg, er et, et, et rigtig et godt spørgsmål. Det er sådan lidt et hadet spørgsmål, ikke? fordi man, man kan jo ikke rigtig svare, svare rigtigt på det. Altså, der er, der er så mange forskellige ting, som man kunne ændre, og der er altid noget forskelligt, der, der er vigtigt øh, for folk. Øh, men jeg vil sige, altså, helt konkret så tror jeg, at jeg vil tage en ordentlig lunds af den offentlige, øh, af de, de udbetalinger, man laver i den offentlige sektor, altså de overførelseindkomster. Jeg tror faktisk, jeg ved, hvis jeg kunne ændre en ting sådan i dansk politik, lad os sige det, og lad os øh, lade verdensfreden være, være en anden sag, så tror jeg, vil, øh, så tror jeg vil fjerne folkepensionen. Og øh, så vil jeg lade det være startskuddet på en bevægelse, hvor man faktisk viste, at folk kunne faktisk godt klare sig selv langt de fleste i hvert fald. Når jeg siger at fjerne folkepensionen, skulle der selvfølgelig være mulighed for, at de pensionister, der ikke selv kan klare sig selv, at de får nogle midler. Men simpelthen fjerne folkepensionen, noget som så mange opfatter som så grundlæggende, at fjerne det, så vi simpelthen sikrede, at vi viste folk, prøv at høre, vi kan sagtens fjerne den her folkepension, uden at der er nogen ældre, der tager skade af det. De ældre kan nemlig godt klare sig selv, langt de fleste af dem. Øhm, og så skal de selvfølgelig have en skattelettelse øh, på den anden side Emil spørger, har du stadig tid til at være ung? Det er et meget sjovt spørgsmål. Jeg så, at, at Mette Appelgaard fra den konservative folketingsgruppe havde en, havde en artikel her i, i en avis, hvor hun sagde, at hun var ked af, at hun aldrig har haft tid til at være, nok tid til at være ung i hvert fald. Og jeg, jeg synes, jeg har tid til at være ung. Altså, det, men det er jo meget, hvad man gør til at være ung. Altså, jeg synes egentlig, at jeg har aldrig været sådan... Jeg har aldrig været sådan den, der synes, det var allerfedest at gå på et diskotek, øh, hvor man øh, skulle op og øh, danse lidt øh, akavet, og så ellers øh, stå i alt for høj musik og ikke kunne tale sammen og sådan noget. Jeg synes, det var meget hyggeligt at, for eksempel, at være til øh, universitetets fredagsbar, hvor jeg kendte de personer, der var der øh, og, og tro mig, jeg kan rigtig godt lide at, at, at danse. Jeg er ikke særlig god til det, men, men elsker da at gøre det. Men jeg kan bedre lide at gøre i nogle omgivelser, hvor jeg kender de personer, der er, og, øh, og hvor jeg også kan tage en snak øh, med dem øh, bagefter. Så man kan sige... Jeg, jeg synes egentlig bare, at det at være ung er på en eller anden måde for mig også det, at man har nogle principper, man kæmper for dem, og man arbejder benhårdt på at, øh, at ændre den verden, man er en del af. Øhm, jeg køber ikke rigtig ind på det der med, at, at unge bare handler om at gå i byen og feste og gøre dumme ting. Jeg øh, synes, jeg har gjort øh, rigeligt af de dumme ting, jeg skulle gøre i, i løbet af mit liv, øh, og kommer der sikkert også til at gøre, gøre flere. Øh, men nu synes jeg egentlig bare, at det er det fedeste i verden, som ung faktisk har mulighed for at påvirke den omkringliggende verden, jeg er en del af. Nikolaj spørger, skal kongehuset afskaffes? Og øh, det kommer nok ikke som en overraskelse, at øh, det synes jeg bestemt ikke, det skal. Og jeg synes, at, øh, at den snak, som er i den offentlige debat, den er ofte så fordummende omkring kongehuset. Altså, der er både nogen, der prøver at gøre det til sådan et økonomisk spørgsmål. Altså, hvor meget giver vi de kongelige apanage, for eksempel? Og vi giver dem jo, vi giver dem jo ikke særlig meget øh, i forhold til, hvilken stor rolle de spiller i Danmark, og det må rollen skal nok komme tilbage til. Øhm, så bliver det sådan et argument på den ene side, hvor nogen siger, at de får en masse penge og slåtter og alt muligt, og jeg kan så på den anden side stå og sige, at ja, de har god brandingværdi, og det siger virksomhederne. Men det synes jeg egentlig er en totalt uinteressant diskussion, fordi for mig er kongehuset meget mere end det. Kongehuset det er et fællesskab øh, for, øh, for Danmark og danskerne, Danskerne, altså os som folk, vi blev grundlagt med kongehuset. Det blev skrevet på øh, som øh, som hvor der stod kongen og så stod der, øh, at øh, danerne nu var blevet kristne, og derfor udgør, udgør øh, kongehuset en ret, øh, ja jo den allermest centrale del for vores folk, fordi det var simpelthen grundstenene for, at vi er her. Og gennem tiden har de jo så haft rigtig mange vigtige øh, funktioner, og jeg synes, at kongehuset er en rigtig god institution til at tage den kultur, vi har haft, før den ind i nutiden, og også før den hen i fremtiden. Fordi kultur ændrer sig jo hele tiden. Kultur er et, er et, et begreb, der er hele tiden løbende af i forandring. Men vi har jo nogle fundamentale dele af vores kultur, som ikke er i forandring. Og dem sørger kongehuset altså for at tage med sig videre. Kulturen er jo både noget, der er, altså noget vi har fra fortiden, men det er også noget, mennesker påvirker i dag. Og det er også derfor, jeg synes, det er vigtigt, at Danmark fortsætter med at være det, man kalder et monokulturelt samfund. Altså egentlig bare et samfund, hvor vi har nogenlunde de samme værdier. Fordi når vi påvirker øh, de værdier, som vi har haft tidligere, så skal vi selvfølgelig udvikle dem, styrke dem, øh, gøre, dem gøre dem relevant for nutiden. Øh, men det skal jo også ske med baggrund i de fælles værdier, som vi har. Og det synes jeg altså, det kan vi selvfølgelig gøre som mennesker, men den opgave, den styrker øh, kongehuset, og den samler os øh, som folk på tværs af landet. Jeg synes, de der diskussioner om, om det er principielt er forkert, og nogen fødes bedre end andre og sådan noget, altså jeg synes, de er så trættende, fordi de er sådan udtryk for sådan en sådan lidt sådan barnlig liberalisme-tankegang om, altså om, at principper skal være til bare fordi, altså at de principper, og vi skal have dem bare for at have dem. Nej, vi skal have principper, fordi de er gode, og fordi de gør en positiv forskel. Og i kongehusets tilfælde, der gør kongehuset altså en positiv forskel. Og ja, kongen kongen og dronningen og deres familie er født bedre end mig, og det har jeg det bare så fint med. Pia spørger, hvis du ikke var blevet konservativ, hvad var du så blevet? Og øh, piger, det kan jeg love dig for. Det er et spørgsmål, som rigtig mange ungdoms, øh, unge, i ungdomsorganisationerne spørger sig, øh, spørger sig selv om. Og det er også fordi, det er rigtig svært. Altså man må sige, når man bruger så meget tid på politik som, som mig, så øh, kan man altså, virkelig ikke forestille sig at være andre steder. Altså jeg kan virkelig ikke forestille mig at skulle sætte mig i en venstre øh, vælgerforening eller i en socialdemokratisk vælgerforening, og der slet ikke over i. Øh, i, ah, nu skal jeg sige, over, slet ikke over Liberale Alliance, men altså, det må jeg sige, jeg, jeg kan ikke rigtig se det for mig. Øhm, når jeg bruger så meget tid, som jeg gør på øh, det konservative projekt, som jeg virkelig øh, inderligt tror på, jamen, så er det der, øh, jeg føler, jeg hører hjemme. Men man kan sige, i sin tid, øh, og det er nok også det, øh, du spørger om, altså det, øh, det er jo så, hvor kunne jeg være fundet på at, at ryge hen? Og der vil jeg nok sige, at, øh, at der var jeg jo grundborgerlig, jeg var egentlig bundkonservativ fra starten. Jeg blev konservativ, da i forbindelse med, ungdomshuset blev ryddet. Det var i hvert fald der, jeg vidste, jeg var konservativ. Jeg kunne se de her øh, autonome, som, øh, som smadrede almindelige menneskers ejendom, som ikke havde nogen som helst respekt for andre mennesker end dem selv, kastede brosten mod politiet, og så kunne de gud, gud, hjælpe mig også finde på at gå ind i tv bagefter og brokse over, at politiet har været hårdhændet ved dem. For det første var politiet ikke særlig hårdhændet, for det andet synes jeg, det var meget velfortjent, at politiet var hårdhændet ved nogen af dem, når de gjorde det, de gjorde. Og man siger, at lov og blev, blev meget vigtigt for mig der. Så kort sagt, jeg kan ikke rigtig se mig nogen andre steder, og da jeg gik i 8. klasse og rigtig blev interesseret i politik, der vidste jeg bare fra starten, at jeg egentlig var konservativ. Og jeg tror bare ikke, at jeg ville have været aktiv, hvis jeg var endt andre steder. Altså i hvert fald slet ikke på samme måde, fordi på et eller andet tidspunkt var det nok gået op for mig, at jeg ikke rigtig hørte hjemme der. Og det gør det jo for rigtig mange unge. Vi får rigtig mange i konservativ ungdom, der skifter fra, hvad ved jeg, Venstres ungdom eller Liberale langs ungdom, fordi de ligesom finder ud af, at man mener ikke det samme, som man, man ligesom troede, man gjorde i starten. Og vi ser i hvert fald rigtig mange unge, der bare tror at det her. Når, når de hører ordet frihed, der bliver de jo helt, helt vilde op at køre. Øh, og så finder de ud af senere, at der er nok også noget mere til verden end frihed. Der er også noget, der hedder ansvar. Og at ansvaret er en forudsætning for, at vi kan have øh, den store frihed, vi har. Og så bliver de øh, ofte konservative og melder sig ind hos os. Og det synes jeg kun er en positiv udvikling. Den vil jeg så være fræk at sige. Den udvikling tog jeg fra starten og, og valgte at blive konservativ. Jeg kan ikke se mig selv andre steder end, øh, end hos konservative. Anders øh, spørger, kender du til det passende selskab i KI? Jeg går ud fra, at der skal stå KU. Hvis ja, hvor ser du dem så om et år? Øh, jeg kender ikke til det, øh, det passende selskab, så øh, det må være noget, noget internt, som ikke engang formanden øh, ved noget om. Så jeg synes, vi skal op videre til næste spørgsmål. Trine spørger, skal 16-årige have lov til at stemme og blive valgt? Øhm, Trine, det synes jeg ikke, at 16-årige øh, skal have lov til. Jeg synes, øh, det synes jeg er flere årsager. Der er sådan den helt grundlæggende årsag, som jeg synes også er den vigtigste. Det er det her med, at du er jo ikke engang myndig, når du er 16 år. Og jeg synes, myndighedsalderen ligger rigtig godt, hvor den gør, øh, når du er 18 år. Øh, og det vil være sådan lidt en bizar situation, at du kan stille op til valg, og du kan bestemme over andre mennesker, og andre menneskers penge, men du kan ikke engang selv tage et lån. Øh, og jeg synes, det vil være rigtig ærgerligt, øh, hvis øh, umyndige skulle bestemme over andre myndiges øh, ejendom, øh, penge, når de for eksempel netop ikke engang vil kunne tage et lån, øh, køre i bil, øh, eller bare blive betragtet som voksne. jeg synes, at det der med at, kunne bestemme andre over andre voksne, som politik jo i sidste ende jo kommer ned til at være, der kræver det altså også, at du selv er voksen og, øh, og er i stand til at træffe dine egne beslutninger, både juridisk, men også mentalt, og det er jo sådan den anden del øh, af det det er, at jeg synes, at vi skal gøre rigtig meget for at engagere 16-årige øh, og yngre i, i demokratiet. Det gør konservativ ungdom jo også ved at være med til skolevalget. Vi tager ud til rigtig mange øh, folkeskoleklasser og generelt prøver at udbrede det. Jeg synes at egentlig, at man burde gøre mere for at gøre ungdomspolitik til, til et sted, hvor, øh, hvor unge naturligt, naturligt vil søge hen. Engagere dem på den måde, eller øh, fokusere mere på det i skolen. Men det der med at fjerne øh, flytte valgretsalder ned til, at man er 16 år. Jeg må bare sige, at man er altså ikke voksen nok, når man er 16 år i gennemsnit. Og det vil altid ramme nogle 16-årige, jeg var nok også selv en af dem. Jeg synes, det var fint nok, man ventede til, at jeg blev 18. Jeg kunne ikke rigtig se, hvad jeg tog skade af som, som 16-årig ved at vente et par år. Og der er nogle 16-årige, der siger, at jeg er da mega god til samfundsfag og sådan noget. Man må også bare sige, at man er bare ikke voksen nok, og øh, vi bliver nødt til at lave nogle regler, som måske rammer de få, men jeg tror for de fleste, så passer 18 år rigtig fint, og, og det er måske endda også på den lave side. Jeg synes, de er den fint. men det skal i hvert fald ikke være lavere. Så spørger Emma, vil du i Folketinget? Emma, det er jo noget, jeg tænker rigtig meget øh, over, Æh, særligt her, efter jeg er blevet KU-formand, så oplever man jo sådan politik på, øh, på første hånd, Æh, både de gode sider og de dårlige sider. Jeg vil sige, at jeg, øh, jeg tror gerne, at jeg vil i Folketinget på et tidspunkt, men øh, jeg har også begyndt at tænke meget over, at øh, det der med at være politiker, jamen det er selvfølgelig en, en del af, af dit liv, og det er et virke, du skal tage på dig, når du føler dig klar øh, til det, også i forhold til den erfaring, du har for dit øvrige liv. Nu har jeg brugt de sidste 4-5 år på iværksætteri, og jeg tror da også, at jeg har mange gode år endnu, hvor jeg skal prøve kræfter øh, af med nogle, øh, nogle andre ting end politik, før jeg er klar til at sidde i Folketinget. Men når, men når den tid kommer, jamen så øh, håber jeg da, at, øh, at jeg kan komme i Folketinget en dag. Det tror jeg, jeg vil være dygtig til, og og det tror jeg øh, også, at jeg vil synes er rigtig spændende. Jeppe spørger, er det det rette demokrati, vi har i Danmark? Det er jo, det synes jeg, det er. Altså, det korte svar er ja, det synes jeg, det er. Jeg synes godt, vi kunne have mere respekt for grundloven, end vi har i dag. Jeg synes, der er mange af embedsmændene, særligt Justitsministeriet, som tager meget lidt på grundlovens præmisser. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde en forfatningsdomstol i Danmark, der sørgede for, at vores grundlov blev taget alvorligt, og der faktisk blev blev øh, regeret efter den. Jeg vil sige sådan noget for eksempel som, at skat kan få adgang til folks private ejendom. Altså der lavede øh, politikere nogle lov om, at så længe det bare var i folks haver, så måtte skat godt bare være ind på deres private ejendom. Og der mener jeg altså, at grundloven bliver øh, fejlfortolket til embedsværkets fordel og til politikernes fordel. Og der kunne jeg altså godt tænke mig, at, øh, at domstolene sat hårdere ind for at forsvare den grundlov, vi har det er den kritik, jeg vil komme med øh, i forhold til det danske demokrati. Men udover det så synes jeg, at det er rigtig fint, det her med, at øh, vi har øh, det proportionelle system, som det så flot hedder, som egentlig bare øh, handler om, at hvis du stemmer på et politisk parti, jamen, så tæller din stemme øh, med øh, og det politiske parti får de stemmer også i din lokale kreds. Hvorimod i England eller USA, der er det jo sådan, at din stemme kun tæller med, hvis der er over 50 procent af de andre af dine medborgere i dit område, der stemmer det samme. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi så er der rigtig meget stemmespil. Og jeg tror også, at grunden til, at der er så mange, der er engageret i demokratiet i Danmark, øh, som det er tilfældet, er netop, at hver øh, en stemme, øh, så at sige, øh, tæller. Så spørger Kasper, hvordan ser din hverdag ud? Øhm, jamen, øh, jamen lad, os, lad os egentlig bare tage det fra starten. Altså, øh, jeg øh, står op klokken 6 om morgenen, øh, cirka 5 dage om ugen. Øh, hvis jeg har haft en rigtig lang øh, aften, så kan det godt være, at jeg skyder den et par timer, men ellers så står jeg op øh, klokken 6 om morgenen, og øh, så øh, ligger jeg og tjekker øh, facebook nyhedsmedier, ser, er der noget i medierne lige nu, som jeg skal være opmærksom på, som jeg kan sørge for at give min holdning til. Og så står jeg op og møder ind på kontoret cirka kl. halv otte, Og så går jeg ellers bare i gang med at arbejde, og det gør jeg i rigtig lang tid. Øhm, min hverdag er sådan meget omskiftelig. Jeg har ofte møder øh, ude øh, i byen med øh, forskellige mennesker, hvad enten det er medlemmer, hvad enten det er potentielle medlemmer, politikere øh, jeg skal tale med øh, eller øh, nogen øh, nogen fra erhvervslivet som, øh, som jeg gerne vil møde, og som synes jeg det, som jeg synes det kunne være spændende at få nogle input fra øh, når vi skal når jeg skal ud og, og kommentere til diverse øh, debatter. Så øh, så har jeg nogle møder ude i byen, og så er jeg egentlig øh, på kontoret til omkring klokken er seks øh, stykker, fem-seks øh, stykker, og så tager jeg hjem til min kæreste på Vesterbro, og øh, så laver vi noget mad, og øh, enten så er jeg sammen med hende, jeg er ude til et arrangement, eller også er vi sammen med nogle øh, venner. Det er meget sådan en klassisk øh, hverdag for mig, øh, og nu skal det ikke lyde sådan, at jeg står op kl. 6 om morgenen hver dag, jeg er ikke heldig på nogen måde, men det er cirka sådan fire øh, 5 hverdag øh, ugen, der sådan ser noget aller noget ud i den retning. Men jeg vil sige, at ellers så følg dig med på Facebook og Instagram på mine profiler der. Der synes jeg, man får et udmærket indtryk af det. Og så har vi et sidste spørgsmål fra Oscar. Hvis C ryger ud til næste valg, er der så stadig en berettigelse for KU? Og Oscar, det synes jeg bestemt er, som jeg har sagt tidligere i programmet, så er KU en selvstændig organisation, som har levet snart i 112 år til december, og jeg er sikker på, at der er en berettigelse for KU. Jeg vil selvfølgelig også sige, at meget af den mediedækning, vi får, er selvfølgelig også i kraft af, at vi er ungdomsorganisation for et parti, og jeg er rigtig glad for det samarbejde, vi har med, med konservative. Jeg vil også sige, at jeg tror, det er ret urealistisk, at konservative ryger, ryger ud. Jeg skal ikke sige, hvordan valgresultatet bliver, men hvis man ser på gennemsnittet målinger, så går det faktisk ikke rigtig ned mod spærregrænsen for konservative. Jeg synes, de har sat en overordnet set god retning, så vi prøver at påvirke dem endnu mere med. Men jeg vil sige, at KU er lidt anderledes end mange af de andre organisationer, netop fordi vi er verdens ældste politiske ungdomsorganisation. Så jeg vil helt klart sige, at vi har også en berettigelse i sig selv, men lad os nu ikke håbe, at det kommer dertil. Jeg er sikker på, at vi nok skal sparke røv til næste folketingsvalg. Og det var jo det sidste spørgsmål, og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak for denne gang. Det var virkelig sjovt at høre jeres spørgsmål. Jeg håber, at vi kan blive venner på Facebook, og I vil følge med og debattere videre med mig derinde. Der er I også altid velkommen til at stille spørgsmål. Tak for denne gang.